Ja, så jeg kunne godt tænke mig at dele om, hvad jeg har fået ud af at være med på AFCO Training med Jeffrey Smith. Fordi at den har været helt særlig. Og den har været en helt særlig træning eller en journey. Mere end jeg havde kunne forvente. Altså, jeg kunne godt fornemme, at det her det ville blive dybt, og det ville blive kraftfuldt. Men jeg havde sgu ikke lige regnet med, at det ville gå derind og forløse det, det har gjort i mig. Så det er svært at sådan komme helt specifikt ind til det, men det, der især er til stede i mig, det er, hvor vildt breathwork-arbejdet med en træner og en lærer som Jeffrey. Den kombination, hvor vildt det er i forhold til at få forløst ting, gamle traumer, komme ind i nogle kroge, jeg ikke engang vidste stadig var der, selvom jeg arbejdede terapeutisk i mange år. Hvor meget for frisættende det er, og hvor meget det har hjulpet mig i forhold til min stemme, altså min stemme i verden, og stå ved den, som jeg er, show up as who I am. Det har frisat en masse. Jeg har været igennem sorg i den proces, mens jeg har været på den her træning, og det har været den vildeste sådan safety container til at holde den sorg, og til sådan at finde ud af, hvad handler den egentlig om, altså hvad trigger den frem af gamle ting. Og noget andet, som har været meget, meget betydningsfuldt, er også, at det arbejde, vi laver med det feminine og det maskuline aspekt, og mor og far temaer, og få det ligesom, man kan sige, transformeret til at blive din egen inner father, inner mother, men også connection til the mother, altså jorden, og the father sky. Så de der, man kan sige, kombinationer af det indhold, der er, den træning, vi går igennem, som samler det hele på sådan en fed måde. Altså. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har følt mig så meget connected til min kraft, og det er ikke engang at være modig i forhold til det længere. Altså nu er den der bare. Og det er sgu ret vildt. Altså. Og når jeg kigger i vores gruppe, eller mærker og ser os sammen, så er det bare det, jeg sådan, altså der var du, når vi sådan kigger på hinanden og oplever hinanden, også hende, der sidder bag kameraet. Der er meget sådan, der var du. Så ja, det jeg har lyst til at dele. Så den her AFCO-træning, den er virkelig unik. Ja.